Jeg er normalt ikke en, der hisser mig op over sådan nogle ting. Men jeg er så fucking træt af pingviner, jeg er så fucking arrogante. Hvad mener du med arrogante? Har du ikke set den? De går bare... Nej, de står altid alle sammen og kigger sådan væk. Det er som om, de ikke vil kigge på en. Ja, jamen jeg er enig. Så træt af dem. Spørgsmålet er, man skulle de bare... De bliver voldtaget. Skal vi ud en gang? Nej, af hvem? Valrosse. Af Valrosse? De voldtager Kajsmiden. Så er det derfor, de er sådan lidt arrogante og lidt afvisende. Jamen det er da klart, man kan da lidt læse sig ind på dem, hvis de hele tiden står og kigger den forkerte vej. Du er godt nok rasende på pingviner. Jeg har det bare med pingviner, som jeg har det med ting, jeg ikke bryder mig om. At du ikke kan lide dem simpelthen? Ja. Ja. Og du kan ikke engang kalde dem assholes. For de fatter ikke dit sprog? Nej, det er ikke derfor. Hvorfor så? Det er fordi, de har kloaksystem. Så de har ikke noget asshole? De har et asshole, og det er alt der, de har det samme hul til det hele. Det er fandme ulækkert. Nasty motherfuckers. Ej, det er ulækkert. Præsident Fuglendorf, du er en flinkere fyr. Selvom du nogle gange går rundt og knæpper et par dyr.